Jeg har haft lejlighed til at lykønske nogle af de radikale folketingsmedlemmer med sejren, de fik forleden aften. Det var en tordende sejr, de radikale fik. Nu er der måske kommet en slags forklaring på det. Jyllandsposten og også Radio24/7 har været i gang med at afdække, hvordan kan det være, at de radikale på den måde eksploderede. Vi har forklaringen på det, for det her det er sket i de her muslimske kredse, hvor de radikale, for eksempel i bydelen Gellerup i Aarhus, er steget fra 5% til 35%. Det er ikke en fremgang, det er en eksplosion. Det samme har gjort sig gældende i Tingbjerg, i Vollsmose, på Nørrebro, hvor de radikale venstre er tordnet frem. Imamerne har stået på prædikestolen i moskéerne og fortalt folk, hvad de skulle stemme på. Det kunne måske være tilfælde et sted, men det er ikke et tilfælde, når det foregår så mange forskellige steder på én gang. Hvem står bag det her? Hvem har arrangeret det her, der foregår her? Den her fuldstændig muslimske omklamring af det radikale venstre og radikale venstres omklamring af de muslimske kredse. Det er en meget uhyggelig historie. Jeg ser frem til, at medierne kommer i gang med at finde ud af, hvordan er det her opstået? Hvem har fået ideen? Hvem har organiseret det? Det glæder mig til at se. For det, der foregår nu, det er ikke rart at opleve. Hej.